Glædelig jul. Jeg har fået den fornøjelse som journalist at skrive historien om Suldrup Kirke, som er årets julekirke i familiejournal. Og derfor har jeg en lille ting med til Helge Mågård, som er sognepræst her. Hej Helge. Hej Johan. Nu skal du se, jeg har en lille julegave til dig. Tak skal du have. Familiejournal. Ja. Det ser spændende ud. Nu kommer vi i de evige journaler. Det er det. Ja. Hvad har vi her? Nu kan I ikke se, hvad det er. Nej. Glædelig jul 2019. Ja. Til Suldrup Kirke. Hvor er det flot. Og det bliver simpelthen forsiden på familiejournals julehæfte. Og den her kugle, den kan du så bruge som julepynt. Tak for det. Det vil vi sætte pris på. Og hvem ved, måske bliver det en del af prædikenen i år, ja, at der hænger en rød kugle der. Skal vi ikke sige glædelig jul til læserne? Glædelig jul!